Her ser man en figur, som viser over en persons blodsukker og insulin i blodet, altså sådan over et døgn. Pilene indikerer hver gang personen indtager et måltid, hvor man for eksempel ser her om morgenen, hvor insulin i blodet stiger rigtig højt, da personen ikke har fået noget glukose eller sukker i løbet af natten. Ved hver pil stiger blodsukker og dermed også insulinniveauet. Insulin er et hormon, som udskilles i bugspytkirtlen, og som er med til at regulere blodsukkerniveauet. Så snart glukose bliver optaget i blodet, så stiger blodsukkeret også. Der kommer enzymer fra bugspytkirtlen, som skal nedbrydes til monosakkarider, før de kan komme igennem tarmvæggen og blive optaget i blodet. Blodsukkeret er indhold af sukkerstoffet glukose i blodet. Hvis man har for lavt blodsukker, så er det fordi du har fået for lidt at spise, og hvis det er for højt, så har man fået for meget sukker i ens mad. Den her figur, den viser blodsukkerets cirkulation i kroppen. Det sker i bugspytkirtlen, som man kan se her, og i leveren, som vi ser her, som er i vores fordøjelsessystem. Hvis vi følger den røde pil rundt her, så kan man se, hvordan højt blodsukker reguleres. Og det sker ved, at vi indtager noget mad med en masse sukker. Så kommer det i vores bugspytkirtel, hvor der bliver frigivet noget insulin, som kommer videre over i leveren, hvor det så bliver omdannet til glykogen, og som så efterfølgende kan gemmes i musklerne. Og hvis vi følger den røde pil her, så kan vi bare se, at insulin det hjælper cellerne til at optage glukosen i blodet. Hvis vi følger den blå pil rundt, som vi ser her, så kan man se, at hvis man har for lavt blodsukker, så kommer vores blod ind i bugspytkirtlen, og så bliver der frigivet glykagon, som er med til at regulere vores blodsukker, ligesom insulin også er. Og det kommer også ind i leveren og bliver igen omdannet til, så bliver glukosen, der er i blodet, omdannet til glykogen, og som så efterfølgende også kan gemmes i musklerne. Der kan gemmes mellem 400 og 600 gram glykogen i musklerne. Og det er en proces, der kaldes glykogenolyse. Og det bruges bare til at opretholde den korrekte blodsukkerkoncentration mellem måltiderne. Det hjælper til, at kroppens væv har glukose. Glykogen kan ikke nedbrydes til glukose og dermed afgives til blodet. I stedet nedbrydes det til mælkesyre eller til kuldioxid og vand.